Hej alle sammen, Simon her og Nikki. I har fået en masse billigere Jimmy-afsnit, helt præcist 5 billigere Jimmy-afsnit, og en lang avanceret behind-the-scenes-video. Men vi synes også, at I skulle have lov til at se nogle fraklip, fordi der skete selvfølgelig en masse uventet og masse sjove ting under optagelserne til Billy og Jimmy. Så her kommer en fraklipsamling. Nå, Billy, Jimmy. Billy. Ja. Ja. Skal vi så... Det er sgu da dig, der hedder Jimmy. Nej. Det er sgu da dig, der hedder Billy. Det fucker mig lige op. Det er ikke altid så let, når vi står herude, når det er to meget ens navne. Billy, Jimmy. Ja. Jimmy, Billy, Billy, Jimmy. Ja. Nu skal jeg tjekke Jimmy. Billy. Hvad er der? Jeg retter dig bare. Altså, det er mig, der hedder Jimmy. Billy. Pis. Det er mig, der hedder Jimmy. Fuck, helt fedt. Nå, nu vil jeg grine. Jeg skyder først. Hvad? Nej, jeg skyder først. Så skyder vi på samme tid. 3, 2, 1. Det skal være meget sjovt. Kæft for det dumt. Fuck, hvor kikset. Nå, okay. Så prøv at se det her. Nå, okay. Så prøv at se det her. Der. Fanden. Det var da irriterende. Den er også helt bøjet. Så prøv at se det her. Bå. Fuck, hvor fedt. Simon skød pilen lige op, og den landede lige ned i jorden. Og så er der en flyver. Ikke særlig realistisk i det gamle western. Snakker du til mig? Du kan slet ikke holde masken. Snakker du stadig til mig? Ja. Det er bare sådan lidt forvirret. Ja. Vi ved jo godt, hvem vi snakker til. Der er jo ikke andre herude. Så nu kommer den skide flyver igen. Fuck sej flyver. Det er heller ikke spændende at flyve over det samme hele tiden, for fanden. Find på noget andet at flyve over. Tjek listen. Der er ikke mere på listen. Vi har prøvet alt. Tante Nannas tallerken udstilling. Der er en tornado på vej herude, eller hvad det er. Det ser ret vildt ud. Det var elegant. Ja. Hvad fanden foregår der? Giv mig den pil, den er lort det der. Det er vel det. Ja. Lad os sætte den fri igen, selvom den mangler en lille smule indmad. Du er da også kortvejt. Fuck, kortvejt, det er et mærkeligt ord. Kortvejt hedder Lars. Kortvejt. Kortvejt. Du er da også kortvejt hed Lars. Lars, ja. Du er da også kortvejt hed Lars. Ja. Jeg hedder Jen... Ja. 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 Men jeg hedder Jimmy nu. Jens og Jimmy. Det er faktisk meget sjovt, du kludrer lidt rundt. Ja. Du er da også kortvejt hed Lars. Fucking idiot samtale det her. Du er da også kortvejt hed Lars. Ja. Jeg hedder Jimmy nu. Nej, Billy nu. Ja. De her lorte navne her. Ja, bare kom. Du er da også kort bare, jeg hedder Lars. Ja. Hold op med at grine. Jeg vil gerne hedde Skipper. Og det er et fedt navn. Jens og Skipper. Jens? Jens. Flemming. Flemming og Skipper, ja. Pis. Så Jens og... Jeg ved ikke, hvad navnet er mere. Forhold, jeg... Når man skal teste, om niveauerne og om mikrofonen er tændt, så plejer man normalt at lave sådan et klap, for så kan man se, okay, lyden den slår ud. Der har vi valgt at gøre det lidt anderledes. Vi siger lyde i stedet for. Vil du lige tjekke, at der er lyd, og den optager? Ha! Ja, som regel så... Jeg ved ikke, hvem der startede, men jeg havde tendens til bare at kigge på kameraet og sige, ha! Ja, der kommer lyd. Men her kommer i hvert fald lige en samling af vores mærkelige lyde til at teste lyden. Ja. Og vi har lyd, og alting er dejligt. Tæk. Ha! Og vi har... Åh, lyd! Og så vil jeg have lyd. Ha! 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 Er lyd? Ha, ha, bam, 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 bam. Ha, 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 ha. Ha, det var det. Jeg tænkte også, at vores lyd faktisk måske har været inspireret til Brødrene Fjeldsted, som vi lavede på samme tur. Jamen, det kan det godt være. Ha, ha, ha. Måske. Men ja, det var slut på vores Billy og Jimmy afsnit. Husk nu, hvis I ikke ved det, så har vi lavet nogle rigtig fede plakater. Vi har den her mega fede plakat, hvor vi står og ser mega seje ud. Og så har vi vores wanted plakater, ja, som er sat sammen her. Der er en link ned i beskrivelsen. Ja, og det var vel egentlig bare det. Nu slutter vi Billy og Jimmy-universet. Det var faktisk næsten et toårigt projekt fra startideen til de færdige produkter her. Ja, nu er det slut.
Og vi kan sige tusind tak, fordi I er med i vores billige Jimmy-univers. I har taget godt imod det, det er vi glade for. Og så er der egentlig bare tilbage at sige, vi ses i vores næste sketch. Hej.